øjeblikket, der er der længere rejsetid, hvis du skal mod Roskilde, og hvis du skal mod Næstved og Nykøbing Falster. Det skyldes, at der lige nu ikke kan køre nogen tog på busbanen. Du må svære egne med længere rejsetid og afmeldinger. Du kan se på rejsepladsen, hvornår det næste tog det vil køre. Vær mærke på, hvis du bliver mere end 30 minutter for sent, så træder det sted 30 minutter i sin kraft. Læs mere om på DSB. Til Kalundborg, 14.34, kører fra Kalundborg om 2 minutter. The two, the four, train to Kalundborg will depart from platform 8. Det er S-tog, det vil køre.